Den 11. september 2001 blev 4 passagerfly kapret. 2 af dem havde World Trade Center som deres mål. 2.996 mennesker døde den dag, og endnu flere blev såret. 9 dage senere holdt daværende præsident Bush denne tale. Our war on terror begins with Al-Qaeda, but it does not end there. It will not end until every terrorist group of global reach has been found, stopped, and defeated. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Krigen startede i år 2002. Det var først i 2006, at Danmark sendte soldaterne til Afghanistan. Danmark har i alt sendt omkring 10.000 soldater til Afghanistan, og det er tit, at det er flere uerfarne soldater end soldater, der har været der før. No expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a Soldaterne tager afsted til Afghanistan for at skabe fred og demokrati. Dette mål er blevet opnået for lang tid siden, og grunden til at vi stadig har soldater i Afghanistan er fordi den regering, der styrer landet, er stadig meget skrøbelig, og landets politi mangler våbne og træning til at styre landet. Happy birthday, happy birthday. Før Taliban fik magten i landet, var der borgerkrig og ingen regering. Alt var kaos, men da Taliban dukkede op, fik de en varm velkomst af landets borgere. De troede, at Taliban ville skabe retfærdighed og kontrol over landet, men det viste sig hurtigt, at Taliban bare var religiøse fanatikere, der ville styre landet med hård hånd. Danmark har hjælp på 13 milliarder kroner på krigen, men de penge er ikke alle sammen gået til våben og vores soldater. Mange af pengene er også gået til opbygning af landet. For eksempel har vi lånt penge ud til civile, så de kunne starte deres egen butik og tjene penge selv. På den måde har vi ikke kun brugt penge på krig og til at drive de sidste Taliban-tilhængere ud af landet, men vi har også brugt penge på at genopbygge samfundet. Selvom Danmark ikke har mistet lige så mange soldater som England eller USA, har vi stadig mistet en del. De første danske soldater, der døde, var på den 6. marts 2002. Det var Thomas Butzowski, Kim Carlsen og Brian Andersen. De døde, da de prøvede at decimere et gammelt missil. Det er et stort pres at være nede i Afghanistan. Jeg har lavet et interview med en soldat, der havde været der, og han fortalte mig, at hans første indtryk af landet var, at det var meget beskidt og koldt. Jeg spurgte ham om, hvordan de civile behandlede dem, og han sagde, at det var meget forskelligt fra by til by. Nogle steder var de venlige imod dem og inviterede dem ind for at spise, mens andre steder havde de dem, og de ville dræbe dem, hvis de fik chancen. I år 2014 skal de engelske, danske og amerikanske tropper ud af landet. Politikerne synes, at Afghanistans regering har fået nok styr på landet, til de kan forlade det. Men kan vi egentlig forlade et land, der har en historie så fuld af optøjer og vold? Og håbe på, at dengang så går det bedre? Den soldat, jeg interviewede, sagde det. Du har et land med 3-4 forskellige sprog og 16 forskellige grupper, der har slås og dræbt hinanden de sidste 3.000 år.
Deres to religion siger, at de skal holde sammen for at føre jihad, altså hellig krig. De er fint nu, hvor de har et fælles mål. Men lige så snart vi forlader landet, vil de begynde at bekæmpe hinanden igen. Det er en meget logisk måde at se det på. Til gengæld har vi ikke været dernede i lidt over 10 år bare for at holde vagt. Vi har også trænet det afghanske politi og hær. Vi har givet dem våben og lært dem at respektere folks rettigheder.